היי לסם, אימו נסה וי, ויקל פקודי, דיסיסט אוסנית אי אין מוסבו, או פורמנגי מאוד כמן סי דדי טו מיסט אונוונדית אוסנית אי הילה תורן. מוסקי ידע לט פרקט או לט פורמל סי או קלע את אוסנית אי תורן אונוונדית, מן מכן וירקלי אונדר סי וופו עדה אי לסה דיסה אוסנית. או גונטי דיסי ידע פודי סטור סייט, גנטה וי, helt, næsten ord for ord, det som vi allerede har læst for 2 og 3 uger siden i Trumao de Tave. Og den eneste forskel er, at når vi læste dem tidligere, stod der, at Moshe fik beskeden om, at han skal lave. Og her denne gang står der, at det var sådan, de gjorde. Det var det, de har lavet. Med ordene, som kommer frem, er lasot. Hele tiden i de tidligere parashot, i de tidligere afsnit, står der versita, versita, versu, I skal lave, du skal lave. Og denne gang står der vajas, vajas, vajasu. Det betyder, at han har gjort, eller de har gjort, de har lavet det, som de fik besked på. Og Toren bruger rigtig meget ord, mange ord på det. Man kunne sagtens skrive, da Gud var færdig med at beskrive, hvad det er, som skal gøres, at således har Moshe gjort. Det skriver Toren mange andre gange. Og her alligevel valgte Toren at gentage hele beskrivelsen med handlingen igen. Ikke kun med teorien, men også med handlingen. Og det minder mig lidt om en af de meget store diskussioner, som tager plads i Mishnah-tiden, og den diskussion mellem nogle rabbiner, som befandt sig i Lod. Fortællingen er, at de sidder der, og de bliver spurgt, hvad er vigtigere? Talmud eller Masse? Talmud Gadol eller Masse Gadol? Er Talmud lærdom er vigtigere, eller er handlingen vigtigere? Og så kommer den første rabbiner, nemlig Rabbi Tarfon, og han svarer på det meget klart og simpelt. Ma'ase gadol, handlingen er vigtigere. Handlingen er den, som er afgørende, og det er det, som man skal kigge på. Og så kommer Rabbi Akiva efter ham, og ligesom gode jøder, I kan godt forestille jer, hvordan det så ud. Rabbinerne sidder i det hus, og diskuterer. Rabbi Tarfon siger, selvfølgelig, det er handling, som er vigtigst. Og så kommer Rabbi Akiva og siger, nej, Talmud er vigtigt. Det er vigtigst. Det er det, som står først, fordi Talmud er det, som er afgørende, det som holder verden. Og de står og diskuterer og bringer argumenter, og så kommer de andre rabbiner, og Mishnah beskriver det meget, meget smukt. Nanu kulam ve'amru, de samlede alle og sagde, Talmud gadol. Talmud er vigtigere, fordi Talmud, det bringer til handlinger. Talmud med vilje, det er i masse. Det hjælper os ikke så meget, fordi de afgjorde, at Talmud, at studere, at teorien er vigtigere. Men de siger, at den er vigtigere kun fordi, den bringer til handling. At handling uden en teori fører ikke til mere, mens Talmud bringer os til handling, og så har vi både og. Men grund til, at de nævner det her i vores sammenhæng, at man kan sige, at de to aspekter er meget vigtigt. Og hver en har deres egen sted. Den ene er teorien, lærdom. At vi lærer og forsker og studerer på at forstå. Den anden er handlingen, hvad er det, vi gør. Det er det, som er afgørende til sidst. Rabbinerne har selvfølgelig også mange diskussioner, når vi kommer til handlinger, om for eksempel, man kan lave en mitzvah, uden at mene om det. For eksempel hvis jeg går forbi en synagog til Rosh Hashanah, og jeg hører en shofar, uden at jeg havde i min tanke om, at jeg skal nu lave det. Har jeg udfyldt min mitzvah, min forpligtelse, eller har jeg ikke, og jeg skal gå og høre en shofar igen? Og der har rabbinen mange gange igen havde de samme overvejelser. Er det vigtigst, når det er med intention, eller ej? Jeg tog Toren her, sammen med den budskab, som Mishnah kommer med til sidst,
at begge to er kritisk. Vi kan ikke have handling uden Talmud, vi kan ikke have Talmud uden handling. Vi er nødt til at både have teorien og handlingen. Og vi skal ikke tænke på, at handlingen er, kan stå for sig, og at Talmud kan stå for sig. Vi kan ikke sidde hele tiden og studere, og så sige, at vi er gode mennesker. Fordi man bliver jo godt mennesker, kun hvis man gør nogle gode ting. Ikke at tale om de ting, men at gøre dem. Men for at forstå, hvad det er, man skal gøre, er man nødt til at lære og have teorien. Vi skal forstå, hvor er det, vi gerne vil gå hen. Stræbe efter den. Og så kommer til at få det til en handling, gøre det til en virkelighed. Det er vores ansvar. Toren vil gerne have, at vi fokuserer og giver plads til hver aspekt. Vi skal studere for at studere. Vi skal handle for at handle. Og forhåbentlig skal vi studere på en måde, som fører til handling, og ikke stopper ved teorien om, hvor vigtigt det er et eller andet. Hvor godt det ville være, at det gør sådan og sådan. Det må det ikke være. Det kan ikke være en Talmud, som er kun teoretisk. Vi kan ikke sidde i en teoretisk universitet og diskutere om, hvad det er, som er godt til verden. Vi er nødt til også få det til liv og få det til en virkelighed. Ændre virkeligheden. At handle. At gøre. Det er det, som Toren tager os hen imod. Og på den måde kan man virkelig sige det, som vi siger til sidst, når vi læser, når vi er færdige med en bog. Chazak, chazak, venit chazak. Styrke, styrke, lav styrke os selv. At vi bliver styrket ud af læse Toran, for at vi kan få det til handlingen, ligesom de gjorde i Torans tid. Shabbat shalom.